Godmorgen. Det er mandag morgen, og jeg er taget ud i en skov her i Blåhøj, i udkanten af Blåhøj, sådan en grænskov. Man får næsten lyst til at fælde et juletræ og fejre jul igen, når man står her. Men det er dejligt, og solen skinner, og man kan mærke, at nu er foråret. Jeg vil hjem og i haven, hvad hedder det, i løbet af den her uge. Det kan jeg bare mærke, det skal man altså nu. Det er simpelthen tid til det. Men jeg læser fra Josva-bogen, kapitel 21, og der står jeg her og reflekterer, hvad der siges. Det er uhyggeligt at være ude i naturen. Der er dyr, der kommer og siger sjove lyde. Det er uhyggeligt at være ude i kustnatur. Der er simpelthen dyr alle vejen, og man bliver helt paranoid, når man er vokset op i byen, som jeg er. Specielland, som vi siger her i Jylland. Jeg reflekterer lidt her til formiddag, at Josva, han, der siges om de ting, han oplevede. Han fik jo om nogen lov til at føre Israel ind i det forjættede land, Kanaans land. Og han havde med tålmodighed måtte se på, hvordan at alle dem, som startede, hvordan de faktisk måtte slutte før, at de kunne slippe ind. Så det har været en lang tålmodighedsproces, og det må have været smertefuldt at se, hvordan en generation, der oplever et exodus, en udfarelse fra Egypten, fri fra slaveriet, og en masse tegn under mirakler, han har sagt, overnaturlige ting, hvordan at de faktisk ender med at blive nogle værre brokhoveder, der ikke kan komme i mål. Og så må den første generation uddø, før de kan komme ind. Men Josva, han holder fast på løfterne. Og jeg tænker nogle gange på det, at holde fast på løfterne, det kan være noget af en kamp nogle gange. Men prøv at se, hvad der står her. Således gav Herren Israel hele det land, han havde lovet at give deres fædre. De tog det i besiddelse og bosatte sig der. Herren skaffede dem fred til alle sider, ganske som han havde tilsvoret deres fædre, og ingen af deres fjender kunne holde stand mod dem. Alle fjenderne gav Herren i deres hånd. Ikke et af alle de gode ord, Herren talte til Israels hus, faldt til jorden. Alt gik i opfyldelse. Jeg har lige lyst til at gentage det sidste her. Ikke et af alle de gode ord, Herren havde talt til Israels hus, faldt til jorden. Alt gik i opfyldelse. Jeg sad sammen med min kollega Morten Patterlæk fra Betania Kirkecenter i Blåhøj i torsdags, og vi sad, og så bliver Morten, uden han måske selv tænker særlig meget, utrolig dybt lige pludselig i vores samtale. Han siger lige pludselig sådan reflektivt, livet er jo egentlig ikke særlig langt, det glemmer vi nogle gange. Nogle gange så tror vi, at livet det er sådan, det alt sammen handler om her og nu, men livet er jo egentlig ikke særlig langt. Og jeg gik hjem og tænkte over det, Morten havde sagt, for nu er vi jo ved at være sådan nogle midaldrende gamle drenge, så på en eller anden måde, så begynder vi jo også at tænke på, hvad sker der lidt senere. Og man kan godt, når man når op sådan i midten af 40'erne og begyndelsen af 50'erne, som vi jo ligger der i vores aldersgrupper, så kan man jo godt begynde at spørge sig selv, herre, bliver det til noget? Alt det, du har sagt, alt det, du har forudsagt, det, du kaldte os til, da vi var unge, det, du har igennem profetier ladt lyde over vores liv, bliver det til noget, eller har det et eller andet niveau, og så når det ikke længere? Og jeg skal være ærlig, siden jeg har været en helt ung dreng, eller en lille dreng, der har der lydt stærke profetier over mit liv, og jeg har prøvet at være tro for at vandre i det i hele mit liv. Og jeg har haft masser af oplevelser, og rige oplevelser, og især da jeg mødte hende, jeg er gift med, Maria Bjørsted, så må jeg indrømme, så begyndte livet virkelig at blive spændende. For sammen har vi taget mange valg, og gået efter det, vi følte os ledt til, og det har været utroligt spændende. Vi har haft mange glade dage i den tid, vi har vandret sammen og været et forhold sammen. Og vi blev jo tidligt gift i vores liv. Men jeg tænker bare også på, vi har også haft de der oplevelser, som pludselig kom ind fra siden, hvor man tænkte, hov, hvad var det nu? Hvad skete der her? Hvad gik det lige ud på? Og jeg skal da ærligt indrømme, at nogle gange så har jeg da også tænkt, at er det ved at være tid til at sige, nu er der nok ikke mere. Nu er der nok ikke mere. Nu har Gud nok ikke mere. Nu er det nok bare at sætte sig ned og tælle dagene og prøve at få en livsnyder oplevelse ud af tilværelsen. Alt det her corona. Altså. Der er så mange, der i øjeblikket oplever, at de synes, at livet er lidt svært. Og jeg må indrømme, jeg prøver på at samle energi i den her krise. Jeg prøver på at sige til mig selv, det jeg ikke skal, som jeg altid har skulle, som jeg ikke får lov til lige nu på grund af alt det, der foregår. Jamen der sker noget lige hen om lidt igen. Og derfor handler det om bare at samle energi og få fuld kraft på, så man kan styre det ud af igen og glæde sig til alt det, der sker lige om lidt. Nu er det forår, og det er sommer lige om lidt, og godt nok har det været lidt mærkeligt vejr på det sidste, men det bliver godt.
Og jeg har det sådan. Jeg håber, der er mange år endnu. Jeg håber, der sker meget endnu. Og så håber jeg ikke, at jeg ender som en, der en dag sidder og siger, når det hele det bliver en stor fallit. Nej, jeg håber, jeg sammen med Josva må drage samme erfaring, at alt hvad Herren havde talt, faldt ikke til jorden. Det gik i opfyldelse. Så der er et løb og løb fortsat. Der er meget at nå endnu. Og så har vi noget i vente, som jeg vil synge her i dag også. Og det er, at når vejen er slut, og solen er gået ned, så skal vi hjem til Jesus og være sammen. Og i al evighed lovpris Gud. Og Honningdal, i denne uge vil jeg også synge en af hans sange, for han har simpelthen så stærke sange i posen at øse af. Og så skal vi være der i himlen. Vi skal være i himlen. Så lad os løbe med entusiasme og begejstring, fuldføre målet og glæde os over alt det, der har foregået, og glæde os til alt det, der fortsat kommer til at ske. Må Gud velsigne jer den her dag og den her uge. Og corona, det slutter, venner. Det slutter, vi skal igennem, og vi kommer igennem. Op med humøret, fremad mod målet. Amen. Hej hej. Når vejen er slut, og solen går ned, skal livet begynde et helt andet sted. Der findes ingen tårer, ingen nat, ingen dag, ingen ondskab af nogen slag. Når vejen er slut og solen går ned, skal livet begynde et helt andet sted. Der findes ingen tårer, ingen nat, ja, ingen dag, ingen ondskab af nogen slags. Ja, der flyver livet selv, og Jesus er lyset selv. Når vejen er slut og solen går ned, skal livet begynde et helt andet sted. Der findes ingen tårer, ingen nat, ja, ingen dag, ingen ondskab af nogen slag. For der flyder livet selv, og Jesus er livet selv. Der skal jeg være der, hvor Jesus er i himmelen. Blandt engles her, der skal jeg synge højt en helt ny sang. I himmelen, i himmelen, der skal jeg være der, hvor Jesus er. I himmelen, blandt englens her, der skal jeg synge højt en helt ny sang. I himmelen, i himmelen, himmel, himmelen, der flyder livet selv, og Jesus er lyset selv.